Hej sammen. I dag, det var vel ikke siden jeg lavede en video, men nu skal vi lave en i dag. Sådan, det vi skal lave i dag, det er, at jeg skal have de små bremser op på gitaren. Den skal til 30.000 km service her gang i næste uge. Og bremsesmøring, det er sådan en tilkøb til basisservice på sådan en guitar. Så det kan man lige godt selv gøre. Og man skal bruge lidt værktøj til det. Man skal lidt smøremiddel, man skal bruge sådan noget alufedt til at smøre klodserne med, og bremserens, og noget silikonefedt til at smøre de gummiglidebøsningerne. Men det første, der skal ske, det er lige at skal have den op på liften. Så er det 4 hjul af, så det er lige skvæt alle bremsediamant med bremserens. Der sidder 2 14 mm her. Det er bare lige løsning. Vi kan lige gå til side. Bremsklodsen lige sidder herinde. Det er bare lige ud. Man kan se, de er godt beskidte, så de skal bare lige have en tur med en stålbørste. Sådan der. Den her holder til bremselåsen for bare en tur med bremseren, så er det fint nok. Her på kanten af klodsen, hvor den går ind i klipsen i kaliberen eller bremsevognen, der får lige sådan noget alu pasta ting. Ikke for meget, men heller ikke for lidt. Bare lige til det passer,
Hvis man putter for meget på, så ryger det ud over det hele. Det går ikke. Sådan der. Plads igen. Den klods den for os. Sådan der. Så er vi længere tilbage. Sådan en hvidebøsning. Så vi tjekke, om der er masser af fedt på, og det er der. Bilen er næsten ny, så vi ser, vi kører ordentligt, og det gør de. Den her, om der er noget på det. Der er masser på. Bare i igen. Så er det bare på med kaliberen igen. Sådan der. Så er det bare på med kolden igen. Sådan der. Det var den ene bremse af vejen, tager vi den foran. Her foran, der sidder der også en bund. Ja. Det er bare lige for at beskytte maling lidt på bremseliven. Bremserne i bag bliver ikke brugt så meget som foran, så også ved det skidt her foran. Så stadigvæk en 4-5 mm klods tilbage, men næste gang jeg skal lave bremse på den, så skal jeg lave ny på.
kan godt begynde at, finde en anden skyt og putte det hele ned i og gøre det helt rent og sådan noget. Min erfaring siger, at det er ikke nødvendigt, bare man lige gør rent der, hvor klodserne glider og sådan noget. Og så lige tager det værst støv med bremseren, fordi det mest vigtige det er bare, at klodserne de sidder fint løse, når der ikke bremsrens eller bremsestøv, de kan vide i. Derfor plejer jeg bare lige at gøre sådan her. Så plejer det fint nok. De var jo lidt drælsyge at få på her foran. Det er en sjov system, som du kører med. Det er sådan en lille slips her. Den skal ind bag ved klodsen, for den holder klodsen væk fra skiven af. Jeg ved ikke, om det er på andre biler. Jeg har altid haft gamle biler, så omkring de 10 år, så noget, der er jeg i hvert fald på. Men det kan godt være, at det her er på nye moderne biler. Det ved jeg ikke noget om. Så er det selvfølgelig det. Det er også i vinder, ikke? Det er så meget vind. Ja, sådan ikke. Hvis det er lidt ældre bil, så må man lige løfte den her, og så lige tjekke, stempel, den er, hvis man ser den her stempel, så ser den rusten. Når bilen er så ny, så gider jeg ikke det. Det går der i orden. Lige husk at tjekke de her glidebøsninger her. Det er også masser af fedt på.
Ups. Smid noget fedt på. Det bliver næste gang, det bliver smurt op. Man skal jo heller ikke få meget fedt ind. Vi trykker klodserne ind. Lige. Sådan der. Så. Det er sådan set det. Nu vil jeg lave den anden side, og så er hjul på igen, og så ned på jorden.
jeg spiller julebold med mænd, så er det altid vigtigt, at man lige husker at krydsspænde dem, fordi hvis man spænder dem bare hele vejen rundt, så risikerer man får gjort fældet eller skiven skæv. Når jeg krydsspænder, kører bare en runde rundt igen, for at være sikker på, at jeg har det hele med. Sådan der. Så der er en god forøvelse tilbage. Det var så bremseafsmør ind på Suzuki Vitara. Og jeg har brugt sådan cirka 3 kvarter på det, sådan rundt regnet. Og hvis det er første gang, man gør det, så tror jeg nok, man vil bruge det dobbelt og sådan noget, fordi jeg skal lige lidt styr på sådan. Jeg er uddannet mekaniker, så jeg ved, hvad jeg gør. Jeg har brugt det mange gange før og sådan noget. Så, men for at komme i gang med det, der skal man jo bruge noget silikonefedt. Og jeg tror, at en bøtte den koster 80 kroner eller sådan noget. Uden at vide det sådan helt. Og det aluminiumsfedt, det koster nok 100 kroner, så det er bremsrens 50 også. Og så skal man bruge en 14 fastnøgle til at løsne boltene med, og en almindelig stålbørste. Så jeg tror, inden for måske 400 kroner, så har du alle tingene til det. Og man bruger ikke ret meget hver gang, så der er det til rigtig mange gange, hvis det er den eneste bil, man gør det på. Og 400 kroner er jo knap nok en time løn på værkstedet, så og den kommer den tid, at der skal nye skiver og klodser på og sådan noget, så kan man jo bruge det igen og sådan noget, fordi at nye skiver og klodser skal også lige have lidt alufedt, og glidebøsten skal nok også lige smøres og noget, fordi at når sådan en Suzuki skal have nye skiver og klodser, så har vi nok rundt de 45.000 sådan noget, så begynder det nok at blive lidt tørt det hele. Men det vigtigste er, at man bare ser, hvad man laver, og på samme måde, som man skiller det er. Eventuelt optage en video af det, hvad man skiller det er, sådan noget, så kan man altid vende tilbage. Så nu tror jeg faktisk, at jeg er til at lukke den video her for i dag. Eller slut, hvad kalder man det? Det ved jeg ikke. Ja, det her er rigtig godt ud, og husk at like og subscribe. Så håber jeg kan få lavet en fed video ud til jer. Hej.